Nu ska jag fråga folk här i Danmark, vilket lag från Allsvenskan de tycker är snyggast? Is from Sweden. Yeah. Oj, nej. Like for example this. I don't like this. No? Elfborg, Mjällby, Hammarby, you don't like those? No. No? I don't like this. It's Guys. too much noise. Yeah. I like this with the lion. This one? Yeah. That's IFK Göteborg. It's where in Göteborg. Göteborg. Yeah, exactly. Okay, nice. Det svenske hold. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Jeg kan godt læse. Den der, tror jeg. Mjällby. Ja. Tak. Prøv hvad I kan se Den her. der. Den der. Ja. Malmø. Ja. Tak. De her synes jeg er pænest. Hvor er Liverpool henne? Det er jo kun svenske hold. Nå, okay. Den der op. Ja. Det er Hækken. Hækken, det er pissegodt. Jamen, jeg er jo nok mest til noget blå og hvid. Her eller her. Nordsjøbing eller Värnamo. Ja. Hvis du skulle vælge. Jamen, så tror jeg er meget clean her. Så tager jeg her. IFK Nordsjøbing. Ja, ja. Tak. Hvad der er pænest? De er pæne, mange af dem. Ja. Den Vælg der, en. tænker jeg. Den der. Guys. Ja. Tak. Den der. Brommapojkarna. Ja, sig. Se. Ja. Super. Ja, kanon.